Som I har set, så har jeg købt nogle ting, så selvfølgelig skal vi lave en taste-test ud af det. Godt. Vi skal starte med den her. Okay. Så er sådan en Toblerone klar. Okay. Nu har vi sådan en gris, der har malet på sig selv. Sådan her ser det ud. Der er sådan 4 farver på. Den sidste ting. Sådan nogle smølfeting. Det er bare sådan en lille ting. Det bedste af det hele, det var Toblerone.